Hej alle sammen. Det her det er sådan en lille... Ja, jeg tænkte, at jeg ville lave sådan en værelsesvisning med jer. Agtigt noget. Som lige vise mit værelse og hvad for nogle ting jeg har derinde, som jeg er glad for og sådan noget. Og hvis det larmer sådan pænt meget, så er det fordi, at det regner her udenfor. Og havler og alt muligt sygt. Det kan jeg lige vise jer. Jeg ved ikke engang, om man kan. Der ligger sådan noget havl på mit vindue. Nå, men jeg kan også bare starte. Her hvor jeg sidder, der har jeg sådan et smykkestativ her. Det er sådan, det ved jeg ikke om I kan se, fordi det er sort. Men det er sådan et træagtigt noget. Og så har jeg min kasse her med mit kamera. Kasse her, som jeg sætter det på. Så har jeg min højttaler der, som er fra JBL. Noget. Og så har jeg nogle stearinlys der. Og så har jeg et andet lille smykkestativ der, som jeg ikke ved hvorfra. Så har jeg en lille æske der. En lille fin æske med nogle smykker i. Og så plejer jeg at sætte mit kamera der, og så har jeg min computer her. Som er en A-book, den vender lige på hovedet. En A-book. Og ja, det hedder altså en A-book. Det er sådan nogle, der bliver lavet i Jylland. Jeg ved ikke. Der er ikke så mange, der kender til dem, men de er faktisk ret gode. Så har jeg mine nejlakker stående her, og mine 2 parfumer. Sådan nogle prøveparfumer, jeg har fået fra Matas. Alle mine nejlakker. Og så har jeg i sådan en lille fra sådan en loppemarked. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Den er i hvert fald meget sød. Har jeg alle mine børster i. Make-up børster. Og så har jeg det på sådan en lille... Her er min rullestol. Nej, det hedder sgu ikke en rullestol, det hedder en kontorstol. Og så har jeg sådan det her lille møbel her stående på det hele, som jeg er faktisk ret glad for. Så her i skuffen har jeg alle mine sådan ansigtsrens og sådan noget. Alt muligt dejligt. Og så har jeg en stearinlys der, og sådan en makeup der. En CD-holder. Og så har jeg sådan nogle brunlige gardiner. Og så har jeg min seng, min kontorstol. Og jeg er mega dårlig til at være i seng, så det bliver mega skævt altid. Der ligger også nogle puder under. Så har jeg sådan, mit værelse er sådan en lidt mærkelig form. Og så der har jeg nogle billeder af min familie, dengang jeg var lille. Der er jeg. Meget lille hybeunge. Så lidt pynteting i vinduet. Det meste jeg har på mit værelse, det er fra loppemarkeder. Sådan noget hyggeligt noget. Og så har jeg dem deroppe, som jeg er ret glad for. Nogle der skinner i sollys og sådan noget. Så har jeg en lille lampe der. Og så har jeg nogle kasser heroppe i med sådan en lille gardin foran. Og jeg samler også på flasker her. Eller samler. Laver pant for flasker. Så er der et spejl der og en lampe. Der ligger en bamse, det er min søsters. Den hedder Kitty. Gas Kitty. Så har jeg også en gammelt møbel der, som er fra et loppemarked også. Med sådan nogle skuffer. Sådan nogle skuffer der. Og så et billede, min kusine har lavet til mig. Jeg har også stået som små. Ja, det var sådan det første rum-agtigt. Og jeg har sgu også mit akvarie herovre. Det må man ikke glemme. Det er jeg ret glad for. Min skraldespand er sådan en lille sød en, som er meget fyldt op, fordi jeg lige har holdt sådan en forfest-agtigt noget. Eller det gjorde jeg sådan set ikke, men mine venner kom bare og sagde, nu er der forfest. Så. Men så har jeg sådan en lille sættekasse, der hedder. Det tror jeg det er. Med nogle sten og nogle små flasker og sådan noget. En plante, der står på mit fine akvarie her. Og her er en masse fisk i. Okay, man kan ikke se så mange lige nu, men der er faktisk ret mange. Og så har jeg sådan lidt bogreolagtigt noget hernede. Og det er bare sådan nogle ølkasser, gamle ølkasser, jeg satte det på. Det er lige min ven Oliver, der har glemt noget der. Men, så har jeg sådan nogle, sådan et, bølget spejlagtigt noget. Med nogle solbriller på. Heroppe. Og en lille kurv med nogle blade i.
lommeplader. Det er også fra et lommemarked. Og det der, det er også fra et lommemarked. Jeg har sådan set selv malet det. Det er virkelig også grimt malet. Og så en plante. Og så sådan en lille en der, som også er fra lommemarkedet. Sådan en flot tallerken egentlig. Og den her, som også er fra lommemarkedet. Sådan en spejllignende ting. Og så kunne jeg ikke finde nogen blomster på den der høje en, så jeg bare valgte at putte sådan en fin fjer i. Meget kreativt. Så er sådan nogle små billeder. Og så nogle roser, som jeg har fået min kæreste. Så har jeg noget. Sådan en stor af de der plader, der som jeg viste over. Altså en stor en af dem. Og så har jeg lagt sådan nogle rosenblade på, som jeg synes er meget sådan lidt romantisk i det. Med nogle stearinlys i midten. Så herinde bagved, der har jeg sådan nogle 2 kurve med shorts i, og så nogle, undertøj. Og så har jeg alt mit tøj her. Mit lille tøjstativ. Og mine tasker, der hænger der. Og så har jeg sådan en limegrøn lille fin, hvad kalder man det? Et eller andet. Så her, der har jeg mine andre 2 spejle. Og et ur. Der larmer helt forfærdeligt meget. Ja, og klokken er 20 i. Så her, der har jeg en sofa. Sådan en fletagtig sofa. Jeg tror, den anden gang har været fra IKEA, men jeg har også købt den på lommemarkedet. Og min lille hund, Sille. Og her har jeg mit klassebillede. Og jeg er her. Den fokuserer nok ikke. Men det er jeg i hvert fald. Min dejlige klasse. Så hvis jeg lige vender rundt her, så kommer der et vindue. Sådan et skråvindue med samme, brungulige gardin. Og så sådan en lille kommode her, som jeg har malet, som også var et lommemarked. Og så er sådan nogle, stearinlysholder med sådan nogle perler i. Sådan forskellige farvede perler, som jeg har lagt i. Og så sådan en, der er fundet over min fars butik. Som jeg synes var meget sød. Så har jeg sådan et tæppe her, som det er sådan limegrønt. Men det ved jeg ikke, om I kan se. Limegrønt, jo, fra Egypten. Mine forældre havde med hjem. Så er sådan en. Det var den, der jeg også havde make-up, ting i. Som er her. Og så sådan en der. Som det hele er sådan fra lommemarkedet, alt det her, der står her. Sådan 2 flasker, og så sådan en til stearinlys. Så her der har jeg sådan en lille hyggeagtigt hjørne. Og ja, det der til min læger, som ikke har nogen øjne lige der. Men det er altså ikke, fordi jeg ikke kan lide hende. Jeg kan faktisk rigtig godt lide hende. Det var fordi, vi havde et revy, og så havde vi dem der på som masker. Ja. Yeah. Men her der har jeg i hvert fald sådan en lille hyggehjørne. Med sådan en sækkestol med sådan nogle, jeg ved ikke, kinesiske tegn, et eller andet. Og så sådan nogle puder, som jeg egentlig vil have i andre farver. Sådan nogle andre, stof på, noget andet stof på. Men det har jeg ikke lige fået gjort. Så her der har jeg sådan en lille kreativ væg med alle mulige plakater på. Det er sådan, lige et øjeblik. Med sådan nogle, ting på. Ja, mor! Øjeblik. Med sådan nogle ting på. Og det er så min mor. Det var hende, som lige galt. Juhu! Og så lige gummis og nogle Mars og sådan nogle fine citater, som jeg har fundet en sted fra. Der er hele linedansesangen, teksten. Hængt op, sådan, ikke hængt op, ved det, alle mulige steder. Og så noget. Så heroppe, der har jeg sådan en lille fin maske her, som jeg engang har fået sådan, af sådan noget temp noget. Så har jeg sådan en limegrøn lampe, jeg ved ikke om I kan se den er limegrøn, men det er den altså. Og en gyngestol. Så hvis man lige tager det sådan på afstand, så ser det sådan her ud. Sådan der. Så er der sådan en skråvæg der om et akvarie og sådan noget, så der bag. Så er jo mit lille bord. Sådan der kontorstol og så sådan en farvet tæppe. Ja. Og ja, og heroppe der har jeg jo også min, jeg er fan af sådan nogen, der hedder Queen Machine. Fordi at det gamle Queen,
band. Der har de efterlignet, eller ikke efterlignet, men de spiller nogle af deres numre. Alle deres numre faktisk. Og så har jeg været 2 gange og høre dem, og så greb jeg et plekter, de kastede til mig, hvor der stod Queen Machine, og så har de skrevet sådan nogle hilsener til mig. Så det er jeg rigtig glad for. Så. Men det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide den her video, og husk at like, hvis I synes, den var fed. Og, eller fed. Men like, så I søde. Ellers så skriv, hvad jeg skal lave i min næste video, fordi jeg er sådan lidt på bare bund stadigvæk med, hvad jeg lige skal lave og sådan noget. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at gå og filme, så derfor jeg gør det. Så, men jeg håber, der er nogen, der gider kigge med, og ellers så ja, ses vi igen til jer, der kigger. Hej!